Hvad er det ikke for noget? Ja, de der skide ligninger. Ja, prøv at se her, så siger du 0 af lige. Ja, jeg kan slet ikke finde ud af det. Hold nu kæft, jeg prøver at hjælpe dig. Det hjælper ikke ret meget. Nej, men det er fordi du afbryder mig. Lige her, hvor skal du hen? Du skal nok komme tilbage. Lad os se noget tv. Amalie cykel er her ikke. Kom, vi cykler ned til havnen. Vi ser, hun er gået ind for Fanny. Ja, det er godt. Vi kan prøve at kigge i hvert fald. Fuck, toget kører snart. Lad os løbe. Jeg vil bare lige. Måske hun tager en masse by. Lad os tage derhen. Ja, kom. Der er med i cykel. Hvor kan hun være henne? Hey, hvem vil prøve at ringe til hende? Prøv. Telefonen er her. Hun må være et eller andet sted dernede.